Vi kører! Cool. Jamen, i dag skal vi have kigget på nogle af vores specialtesere. Det er der nogen, der gerne vil have. Og dem har vi også en god sande af. Problemet er lidt, at jeg ved ikke, hvad der er specialtesere, hvad der ikke er. Fordi nogle af dem, som andre folk aldrig har set, dem har vi haft i flere år. Okay. Hele tiden. Så jeg synes bare, vi prøver at tage det, som vi nu kan. Hej, Michael. Hvordan? Han er i bad standing. Så, for så luftet! For så luftet! Han er i bad standing, det er okay. Det tager vi senere. Åh, det gnister, mand. Der er bare gnister over det hele. Og de to, de nærmer sig hinanden, mand. Så er det ligesom et elektricitetsværk. Ja, okay. Det er bad standing i noget tid, ikke? Lad os starte ud. Fordi vi tager det sydamerikanske først, så ser vi lige, om der er tid til... Er det den der? Ja. Om der er tid til afrikanske også. Men okay. Her har vi Mokanhausia intermedia. Og ja, mange af dem her, de har også ikke dansk navn. Men hvis de havde, så ville jeg selvfølgelig sige det. Mm. Det er jo klart, for jeg er jo pissegod til dansk navn. Heroppe. Faktisk en rigtig, rigtig flot tetra. Når den falder til ro, kommer en hand der, der har det røde i halefinden. Tøserne er mere gule i det. Og får et rigtig flot skær hen over kroppen også. Jeg er lidt jumpy heroppe, men hvis de kommer i et godt stuepar, så er de faktisk rigtig, rigtig fede. Så må vi nedad. Ja, vi kommer til at gå op og ned. Fordi her har vi Hemigrammus filamentosus. Den var der. Jeg tror faktisk, den hedder filament tetra. Okay. Vil det ikke give mening? Jo. Fordi hanneren, de får utrolig lange findeforlængelser, både fra gatfinden og fra rygfinden og fra, hvad hedder det? Åh, mand, den er væk. Skide godt. Det er ligegyldigt. Pisseflot tetra. Noget aktiv i det, det må man sige. Så skiltet siger godt nok, at den går for 60 cm op efter det er taget fra nettet, men det skal vi altså allerede om. Den skal højere op? Ja, det skal den. Minimums akvariet, det er 4 cm lang, og trivsel, det er 1 meter. Fordi hanner er faktisk ret hårde indbyrdes, når de får en størrelse. Det er derfor, det er godt at have mange hanner. Sindssygt flot ellers. Så skal vi jo ikke her og ikke her. Hej, Michael. Han er bag standing. Her har vi så Mokanhausia Copai. Og det er jo en af dem der... En god tærte. Du er. Men jeg tror ikke, jeg er seriøst. Du kan ikke løsne op for stemningen. Du kan prøve. God tærte. Den er igen en af de der tetra der, der så bliver visuelt sindssygt flot. Fordi den bliver så helt, næsten helt rød på halefinden, og så får den sådan en helt guldskær. Jeg kan godt se, at den er begyndt at få det der guldskær. Ja, det er den. Den er sindssygt flot. Men lille, er der ikke lidt grøn i også? Jo, når man lige rammer lys og sådan noget der. Det er jo det fede ved alle de der specielle tetraerne, faktisk mellem dem alle sammen. At de chancerer jo rigtig meget lyset. Kommer der lidt fest herovre. Der er ikke så mange tilbage af dem. Var der tilbage 5? Ja, det er jo ikke, du vil. Så skal vi have en igen, fordi det bliver altså en keeper. Det er 100 på. Og så har vi jo butikkens mest stigende tetra, som så vanligt. En koste. En koste. Mokanhausia Costei. De holder jo altid sammen. Gør de ikke, når de bliver voksne. Når de så bliver voksne, så får de det der grønne blålige skær hen over kroppen. Men jeg var helt vild med deres omvendt sovstrøg. Ja. En mini-haj, der tuller rundt. Jeg synes simpelthen, de er så fede. Og det er jo en af de der tetra, der skaber det fede liv i akvariet, uden at tage fokus fra en eller anden hovedfisk, kan man sige. Alle de tetra, vi viser her i den her film, der er ikke nogen af dem, der er finde en arbejde eller noget som helst. Skal vi lige have skiltet med? Ja. Den er ikke lige blevet lamineret, så jeg holder lige med fingeren. Og jeg skal lige zoome. Så. Hernede, der har vi så igen en Mokanhausia. Den var vi en masse af lige for tiden. Agnesae, eller Agnesae. Den bliver stor. Ja, den bliver... 10-12 cm. Ja, og det fede er jo, nu begynder lige så småt at få noget farve herinde. Hvilket man kan se på telefonen, den der chancering af det der lidt over i lilla, og så det grønne blålige skær, når de rammer lyset. Nej. Ikke sådan helt vildt. Men når de bliver voksne, så får de den der blanding af en lilla grundfarve, og så får de blågrønne skær over kroppen.
Og så tænker jeg sådan en fisk der på godt 12 cm. Den er kraftedeme flot. Man får en størrelse. De går så sammen med blødende hjert. Bare lige, så kan vi sige det. Hypatobacon erotigma. Blødende hjert. Det almindelige blødende hjert. Det er utroligt, de ikke dør af det. Ja, bløde hele tiden. Ja, blødende hjert. Så har vi jo faktisk en af de sjove fætter hernede. Ej, det var ikke så sjovt, eller hvad? Nej. Okay. Ind bagved. Ikke de norske flag, men ind bagved. Okay. De der sorte nogen der. Ja. Det er Chaihodon krigi. En meget... hvad hedder det? Det hedder en beskeden tetra, farvemæssigt. Ja. Det er sådan set mest deres historie, der er lidt sjov. Eller interessant. Fordi det er jo, at uden naturen, så er det faktisk dem, som Corydoras pygmaeus, de stimer med. Hvis de bliver presset. Det ser man nogle gange med pygmaeus. Hvis de bliver stresset, presset, så kommer de op og prøver at stime med nogle tetra uden naturen. Det gør de med dem der. Og det ligner faktisk hinanden pænt meget med prikken på, på haleruden. Men altså, de har jo gået her i lang tid, fordi det er jo ikke en folk, de falder for. Men jeg synes bare, den er jo sød, og den er stille og rolig og fredelig. Og så nu lige prøve at lege lidt med det der med, at de kan stime sammen. Så kan man jo prøve med chaiodonen. De gør det også med mange andre, det kan jeg jo se, de er kvar. Vi har dem i pygmaeus, men... Nå. Så har vi jo... nej, det er bare bløde tetra. Det er jo nok noget af det mest normale, vi kan have. Blødfinder tetraen derinde. Anacetin, det er vel også en ganske... Den er også, tetra. Den er fin. Ja, den er fin. Men, der er noget med noget kulør på i hvert fald. Ja, ja, det er jo flot. Fredelig. Bliver ikke så stor. Ja, den er ikke så opfarende. Altså, den står stille meget. Ja. Det er tiden, ser du til. Så i hvert fald, når de sådan lige tænker på, hvad fanden har du gang i, ja, så gør jeg det. Jeg filmer jer, bare så I lige ved. Cool. Og det er jo så det skilt der. Og heroppe, så har vi så lidt tilbage af en Pytus Kære i Super Blue. Det er jo så, hvad fanden de kalder det, en blå konge tetra. Det er den, jeg forveksler med næren, ikke? Det håber jeg ikke. Hvorfor? Altså, det gjorde jeg engang, synes jeg. Den kunne godt minde lidt om det. Den sorte der. Ja, den kunne være med at drikke til morgenmad. Det skal du da ikke bestemme. Jo, du fik mig til at grine. Og det var så ikke lige, da du havde det. Nej. Ja. I did it! Ja, men det fede er jo så, der kommer en del i butikken her, der siger, at jeg skal have Kari Superblue, fordi nej, jeg skal have en blå fisk. Mange af de billeder, som er taget på nettet, de er altså taget med blitz. Ja. Så bliver den blå. Den der, når den rammer skæret rigtigt. Ja, så kommer så lige det blå over ryggen der. Men hvis du tager de andre, så er den jo altså bare typisk sort. Ja. Den skal jo altså ramme lyset rigtigt, så det vil sige, at den er ikke konstant blå. Oj, det var den. Åh, mand. Jeg tror, jeg fik det. Cool. Den blinkede lige. Det blå blink. Ja. En politifisk. En politifisk. Det skal vi have hernede. Der har vi jo så... Pypatobacon pygipinis, Orange Bolivia, det er jo så i samme... Jeg går lige tilbage til den her, for jeg fik ikke skillet. Åh, fik du ikke skillet? Ja. Super blue. Mega super blue-agtigt, sort. Tilbage til den her? Ja. Pypatobacon pygipinis, Orange Bolivia, den er jo samme art som den almindelige citron-tetra. Den her, den kommer så bare fra sjov nok Bolivia og bliver orange. Og den er jo også, i takt med den bliver større og større, så bliver den meget flottere og flottere. Nu begynder de at farve herinde. Men der får du jo så den der fisk, der bliver helt orange, skinnende orange på kroppen. Røde øjne. Og så røde finner med sorte aftegninger. Den bliver fandme flot. Og så sådan en kropsform på sådan en god 2 kroner eller sådan noget. Så den flasher. Og det er en, jeg altid næsten prøver at have, fordi de skal gå her i lang tid, før de begynder at få lidt farve. Så begynder de at sælge. Så det er sådan en, jeg prøver hver gang de har den. Ikke altid, de har den, men den kommer on og off. Så tager vi den af. Jo. Ja. Jo. Vi kan blive af. Lige 2 sekunder. Hej Michael. Du er i bad standing, siger Ole. Ja. Stop af. Prøv at holde. Her har vi Morse code. Hemigrammus Space Morse Code.
end de helt små tetraer med høj kilopris. Yep. Han er dal alene også fint. Den er jo simpelthen perfekt til sådan et nano-akvarie. Altså, jeg kan bare røvsyge ude på skærmen der, hva'? Skal bare lige, det skal bare lige. Der er kommet. Man kan jo ikke se SOS Morse Code eller sådan. Nej. Det er ikke, jeg har aldrig. Jeg kan ikke huske det. Nej, jeg tror, det står, at de står og blinker. Ja. De står, sammen, de står helt stille, og så finder de bevæger sig. Ja. De er vildt fede. Dik, de skal have noget varme. Dik. Kring de der 25-26 grader, så skal man lige huske, hvis man har dem i den anden akvarie. Men de er det, man er fede. Så har du vores lille rov til træerne i. Ja, du skal lige op igen. Åh! Oh. Sådan! Hvor? Inde i planterne. Nå. Jeg ville tænke, det er bare orange rejer, mand. Jamen det er jo ikke kun, mand. Der er også Posilio Charax Weizmani, mand. En lille bitte... I come from Jamaica, mand. Ja. En lille bitte rov til træ. Vil meget gerne have et meget beplantet akvarie. Som der står se, en der, men den står kun der står en hand dernede under bladet også. Nå, det er faktisk rigtig flot. Også godt tage ham handen her om. Der er godt nok lige alger på sideglassen. Men vi kan da godt, hvis det gør i stedet roligt, vi kan nå at fange ham rundt. Jo jo. Ja. Tørfoder, det gider de ikke. Men de tager frostfoder. Okay. Så de får en blanding af nanomix og dafnir. Det fungerer. Og så tager de selvfølgelig også de rejeunger, I nu kan få fat på derinde. Den er altså skide... det er med noget farve, mand. Ja, den er skideflot. Det er omkring de der 4 cm eller sådan noget. Nej, altså, det er vildt fedt. Ikke en aktiv rød fisk. Rød og sort og grønlig og orange. Ja. Det er regnbuefarve. Ja. Sådan et godt beplantet akvarium, man skal lede efter dem, der de er altså ja. Så fede. Det er de virkelig. De kan godt gemme sig. Men de rører altså ikke ret meget. Nej, men altså, jeg synes, at generelt, når de er gået i mere beplantet akvarier, så er de mere aktive. Ja. Det er lidt mere, at de vil lægge bygger. Men det er på ingen måde en aggressiv fisk eller noget, men det kan bare få bygger inden. Det står det med stille længe, mand. Ja. Ja. Han er god til at posere. Og posere. Har vi noget herovre? Nej. Det er det ikke. Så har vi fået vores Simulans. Paracharodon Simulans, den blå neon. Med lidt på afstand. Ja. Og lang tid siden. Vi har haft den. Den klart mest hårdfør nærenfisk, ud over den sorte næren, men hvis man har noget blå og noget rød ind i nærenfisken, så er det klart simpelthen, at man skal vælge. Kæmpe temperaturspænd fra 20-21 grader op til 35, lever lige i naturen. Lige omkring de der 3 cm. Bliver måske lidt mindre røde. Den ser jo mindre ud. I nok er ikke så gammel. Nej, det er nok derfor. Ja. Ej, den kan jeg anbefale folk. Dem her næren, som har fået lidt berøringsangst over for de røde, fordi de har mistet dem osv. Der skal I bare sætte de blå. Møg nemmere. Ja. The blue ones. Lad os tage et akvarie her også. Der har vi Tylocharax madirei. Den er her. Det er der, man tager lige skiltet. Åh ja. Hvad sagde du? Hvad det er, ikke? De er her. Ikke så meget farve på dem lige nu. De skal også have en god slags planter, før de slår ud i farverne. Man kan se deres røde fedtfinde. Men de får faktisk rigtig flot farvespil. Kan se også nu i det blålige og det næsten lilla. Står der stille for 11. Det gør de så ikke. Nej. Det er sådan, det, de kunne lære noget af de andre. Ja, det er det, man kalder en aktiv tetra. Den er faktisk en fitness tetra. Og som alle de andre tetraer, vi har kigget på og kommer til at kigge på, så er de jo rovfører. Altså, ja. De er her stadigvæk. Stigmatias, det er vel ikke en speciel tetra. Hør tetraen. Den er bare mega flot. En lille bitte svind på et par centimeter. Godt til nanoakvariet. Og igen, går også egentlig fint nok i stuetemperatur, men bliver lige knap så lilla skinnende. Som de er, når de kommer op på de her 25-26 grader. Ja. Så tager vi nedad her. Det er jo mange, vi har, Dan. Ja. Der er jo lang vej nu. Tylocharax. Tylocharax. Eller ikke Tylocharax, men kæft. Tucanictus Tucano.
Okay. Ja. Den der sort der? Ja. Med blå øjne og rød bu, eller rød op i gællelåget og sådan noget. En af de små tetræ igen, omkring et par centimeter. Det bliver også pisse flot. Ja. Jamen det gør den. Ja, ja. Jeg siger ikke noget andet. Ja. Ja. Men det er fordi, du ikke er enig. Det ved jeg ikke. Nej. Du siger da ikke så meget. Nej. Nej. Altså, det, jeg kan godt lide noget fisk med noget substans. Altså noget fylde. Altså, så skal man nok gå lidt uden nogle nanofisk. Den kan ja, jeg ja. Godt se. Det. Men sådan noget som Oscar. Ja, okay. Ikke? Altså, det er jo lige et spring. Ja, det må man så sige. Fed, fed fisk. Fik du taget skilt af Tucanoen? Nej. Nej. Så gør vi det nu. Det er cool. Tucano. Du gør noget. Tucano. Vi kan tage et hurtigt billede af, eller i filmen af vores bløde tetræ. De er så fandme godt til allerede. Ja, de er fine. Farvet godt. Ja. Hypes ubikon Amandae. Bløde tetræ. Jeg vil sige, jeg vil være mere til dem der, end jeg er til de andre, fordi der er så meget farve på. Mm. Ja, det er det. Det er jo smagt behagen. Ja, ja. Og hvad har vi så? Skal vi lige tage Swiglazy'en hernede? Swiglazy? Hyperisubikon Swiglazy. Den røde fantom til etra. Ja, gå da væk. Ikke at forveksle med... hvad er det her? Det har jeg glemt nu. De der findenapper, der også er røde. Hvad fanden er de her? Ja. Særpæg. Ja, det er jo ikke særpæg tetra, det der. Så hvis man vil have den der røde tetra der med en god størrelse, så er det altså Swiglazy'en. Den er fed, den der. Den er mega fed. Det er den. Jeg kunne jo godt blive vild med tetra. Ja, cool. Hvad sagde du, den hed? Det var den der Swiglazy rød fantom tetra. Hvor stor blev de? 4 cm? Det er omkring 4-5 cm, ja. Så det blev lidt større end det der? Ja. Det gør de. Bliver lidt mere rundt i kroppen også. Så, Ej, hvor fed. Ja. Nå, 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 nå. Så er der Basse Bentos White Fin og røde næse, som det er også de almindelige gængse. Hvad nu? Jamen, jeg rejser mig igen for hurtigt. Nå. Jeg mener, vi har et eller andet herinde, har vi det? Nej, det er nok ikke det vilde. Nej, vi har det sort fantom tetra, selvfølgelig. Det er jo så modsætningen til den... Lidt på modsætningen til den røde. Ja. Der har vi jo så også igen pisseflot tetræ. Ja. Altså. Og hanneren er jo så surt med det blå i sig. Og hunderen er jo så de der, hvad kalder vi det? Ja, det vil bare... Orange, rød, ja. Rust. Rustfarve. Ja. Det er nemt at kende forskel i hvert fald. Ja, det må man sige, altså. Dejligt. Ja. Der kunne de andre fisk kunne lære noget. Ja, det kunne det. Der behøver vi ikke bundvande det vilde. Nej. Nej. Bundvande heller ikke en anden fisk. Det er ikke meningen. Nej. Ej, de skulle føde. De skulle? Så skal vi jo ind i et andet bundvande. Jo. Åh, lige et øjeblik. Og det er godt nok ikke tetra, men hold kæft, vi har mange kampfisk nu. Kæft. Michael! Ja? Du er bad standing. Yes. Kan du ikke lige tage de gule fantomer så også? Jo. Nu synes jeg, at vi er gået i gang med at alle de tetra, vi har. Ja. Hvor var det der specialiserede og speciale noget? Nå, nej. Hvor kom de? De kom derovre. De er så ikke så store. Nej, de er lige så store som de andre. Nej, det gør de ikke. Ja. Det gør de ikke. De er lidt mindre. Også en sindssygt flot en. Altså den der blanding af guld og hvid og rød og ammon altså. Der er en lemmer her med at være. Så har vi lige skæverden. Du har en skæver. Det må man sige da. Der var lige en Oscar der. Det må man sige. Eller en børge, eller hvad man end vil kalde den. Det er til børnene. Ja, lige pc, så vil jeg kalde den Michael. Nå ja, Michael. Vi har fundet en fisk, der hedder Michael. Den er skæv. Ja, han er træls i dag. Jeg ved det godt, Gud. Nej, ja. Jeg er aldrig træls. Ja. Jeg gider bare ikke være. Der er lidt... Hemimamos. Er det den der? Hugo Striatus tilbage, ja. Jeg tror, vi har en 6 stykker tilbage også kun. Lidt sådan, den taber hele det røde farve, som egentlig vises, hva'? Ja. Du får den der fuldstændig selvlysende, skinnende røde streg igennem kroppen. Jeg synes, det er en vildt flot en også. Og nej, den ligner ikke glødetetræn eller glødelystetræn. Det gør den altså ikke. Det sagde jeg heller ikke. Nej.
Du vil gerne have, jeg skulle sige det. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Den ligner lidt glød til Israel. Nej, nej. Nå, okay. Nej. Nå. Den har da den der streg der. Nej. Er der noget derinde? Ja, nu skulle jeg nok lade være med at stå og læme op i det her kvarie. Det var lidt synd. Fordi der har vi faktisk hypersynkronen verdejen. Og vi har calceus erythrocus. Erythrocus? Der er altså ikke skilt på den. Åh, det er der da. Altså. Hvad står der? Erythrocus? Ja, det er bare fordi du ved. Ja. Det er jo sådan en rovtetra. Calceus. Bliver omkring 20 cm. Holder så meget op i de øvre vandlag, fordi den holder egentlig altid øje med, om der kommer insekter osv. Tager også andre småfisk og sådan noget. Hop ud af akvariet, hvis det ikke bliver lukket. Prøv lige... Godt, at vi lige vender tilbage til det her dig. Det er lidt synd, at de er piftet op lige nu, fordi de er fandme ellers godt. Det er en god størrelse. Så det er lidt... Det var lidt dumt, at vi ikke tog dem først egentlig. Sådan en dag. Vi prøver lige at tage ved siden af her. Fordi der har vi fået en god slant... Hemigrammus ulerei. De er sture. De er sture nemlig, de er rigtig sture. Begynder også at få noget farve nu. Jeg skal lige falde til ro, alt det der. Ja. Hun går have været 14 dage. Den er fandme flot, når den falder til. Vi fik 50 ind, så jeg regner med, at vi smider en 20 stykker ud i 27'erne ude med planteren. Det er lidt plan i hvert fald. Fordi den har også god størrelse, for den bliver ikke spist herude. Nej, vi driller stadigvæk i hverdagen. Ja, vi kan sådan prøve at tage lidt på afstand. Ja. Vi går om bag ved planter. Ja, det er ellers synd, fordi det kunne jeg godt tænke mig at have med på filmen. Vi, det er jo samsuger med er rød og lilla og blå. Og, ja, det er, når de falder til, og det der, så er det klart det mest farverige tetra, vi har. Så er der vist ikke flere. Nej. Hvad er der gået af tid? 22 minutter. Nej, det er jo ikke noget de afrikanske. Nej, så må vi tage dem en anden gang. Jeg tager dem lige på det. Der er ikke så mange. Okay. Arnolditis spilopterus. Ordentlig svend. Ja, rødøjet tetra hedder den faktisk. Eller afrikansk rødøjet tetra. Og hvad er de dem her? De er 7-8 cm. Ja, 7, ja. Ja, ja. Det bliver omkring 8. Så det bliver lige en tand større. Altså en fed. Fed tetra. Spil op med jer. Det er Michael ham der. Han er bad standing ved Ole. Ja, selvfølgelig også Smilie og Schumburgi, det er jo også en tetra. Er den der? Ja. Folk, er det ikke dem, de forveksler med silverdollaren? Jamen, det er også en del af det kompleks. Okay. Folk forveksler dem så tit også med piratfisk. Nå ja, det er rigtigt. Det er, rigtigt. Det er ikke en piratfisk. Nej. Det er faktisk rigtigt. Dem havde du ikke her, jeg havde? Jeg har bare ikke lige fået skilt på dem, eller noget som helst. Det har jeg glemt. Glemmer jeg hele tiden. Og man får en flok for 400 kroner. Ja. Det er altså, de er store. Ja. Det er store. Det er folk, lige derinde. Er ikke det, det hedder? Det ved jeg ikke. I don't know. Der har vi jo nogen heroppe. Det er jo Alestis Spes Congo. Det er en dampfisk. Den en damp eller damp? Damp. Nå, damp. Damp. Nu skal du rense ruden. Det er... Rigtig hurtigt til foder, så det skal man lige have imellem det. Ikke specielt farverig, men de har faktisk en fed aftegning også på rygfinden og sådan noget. Meget sølv. Ja, men så har det alligevel noget orange og lidt på rygfinden. Det er ligesom sølv. Det er meget specielt fisk egentlig, og det er egentlig kun fordi den der var på tilbud, så tog vi den hjem, fordi jeg tænkte, jeg vil gerne se den. Så. Det er jo en vild fisk. Ja, jeg synes, det er fedt, fordi den var så 50% ned, altså. Mm. Så har vi jo, det må jo næsten være den sidste. Longipenis. Longipenis. Brucinus longipenis. Jeg kan dele mig ikke huske, hvad det er, danske navn er. Men du kan se, at der er en hand, der begynder at få findeforlængelsen i rygfinden nu der foran. Nu er han så derovre. Nu er han så der. Kom se den der. Nu er han derinde. Får en rigtig lang rygfinde også. Og så har han den der, blanding af det grønne, det gule, det lille røde. Rigtig fed tetra. Bliver også stor en 10-12 cm. Kræver ikke det store akvarie, så aktiv er den heller ikke. Så. Mm-hmm. Haha. Jamen altså, det er jo det, men der er mange tetraer. Jeg ved ikke, om jeg har glemt nogen. Tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Det har du garanteret. Jeg er stadigvæk snorlig. Det er for ja.
så vil jeg lige sige, at Pjørn Nordic, han er i badstanden, kan du så holde. Pjørn Nordic har vi lige fået på hylden. Ren nordisk. Ren nordisk pegefod. Af god kvalitet. Der er jo simpelthen ding, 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 hele vejen hen. Der er alt muligt. Biofilm, Nutrial pulver til rejeunger, og der er jo dagligfodring, der er ekstra mineraler til dannelse af skal. Der er ren grøn, green herb, og så er der probiotic. Det er jo den der bakteriekultur, som motiverer fordøjelsen af immunforsvaret. Det er det sidste skrig, eller ikke sidste skrig, det er jo i gang i et par år nu, probiotic. Okay. Det skulle virkelig være. Så er der aminosticks, som er ekstra protein. Nå. Det skal man så kunne bruge måske en gang om ugen eller sådan noget. Ellers så der er protein i. Det er bare lige for at sige, at vi har fået det sat på hylden. Ja. Og så er det shrimp sticks. Og så er det shrimp sticks. Og så tager vi lige et slut af ude på den nye. The Lager. Til lager. Som jo ikke er lager længere. Nej, det er jo bare en forlænget arm til butikken. Yes, som vi prøver at få gang i. Se. Der er kommet lammeskærm, og der er kommet lidt ekstra ting herind og sådan noget. Ja. Der sker jo hele tiden et eller andet nyt. Ja. Og især i næste uge, i slutningen af næste uge og starten af næste uge igen, fordi at på fredag skulle vi gerne få vores container ind med Rock Solids. Nå ja. Så folk er også begyndt at forudbestille baggrund og så videre. Så det, hvis I lige har et eller andet, I venter på, så send lige en mail eller en besked, eller kom forbi butikken, så finder vi ud af det. Ja. Den skulle gerne blive tømt torsdag aften. Ja. Vi er klar til fredag. Det var det. Jeg var fandme også lang. Ja. Skal vi tage de sidste 3 minutter, så er vi på 30? Nej, ikke. Nej, okay. Men det er godt at se, at du smiler. Ja, det er dejligt. Ja. Skal jeg lave den lille dans? Nej, det er det. Kan I have en fortsat god efterårsferie, og en god weekend til jer, der kan efterårsferie, og så surmule jeg lige resten af dagen. Okay. Cool. Hej.